Jakob Friis, tilbage på Aalborg Portland Park, et stadion, du kender fantastisk godt. I øvrigt også folkene ude omkring og i klubben. Tillykke med sejren. Hvad blev det for en kamp i dag? Jamen, først og fremmest tak for det, og dejligt at se mange af de mennesker, man har arbejdet sammen med i mange år. Jamen, det blev jo en kamp, som vi et eller andet sted gerne ville have. Den skulle udarte sig. Vel en lige første halvleg på en del parametre. OB kommer foran på et flot, efter en standard på et flot indlæg og flot hovedstød. Men det var ikke noget, der gjorde, at vi sådan skulle ændre på det store taktiske billede, fordi vi synes, der var mulighed i det, og heldigvis holdt vi os til konceptet, så vi, som kampen skred frem, fik vi jo låst OB godt, fik lukket mange af de dygtige offensive spillere ned, og specielt i anden halvleg med et højt effektivt pres, holder OB i store perioder, og anden halvleg helt væk fra eget felt. Og så det krydder med, at vi også som kamp skrider frem, begynder at finde plads i mellemrum, forrum, på siden, bagved dem. Det gjorde jo, at vi fik et fint kampbillede set med Viborg-briller. Ja, lige nøjagtigt det pres, I får sat, det ser OB ud til at have det svært med. Ja, altså vi heldigvis lykkes vi med det jo. Og så er man altid opmærksom på, kan modstanderen gøre et eller andet. Vi prøvede selvfølgelig også, men jeg synes, vi havde et godt greb om det. Og det var jeg faktisk rigtig, rigtig glad for, at vi kunne holde intensiteten også helt frem til slut i kampen. Friis, det virker også til, at du har et mandskab. Man kan sige, at I ligger jo i toppen af Superligaen. Du virker også til at have et mandskab, der sådan er mentalt stærkt. I lader ikke helt slå ud af, at I kommer bagud med 1-0. I fortsætter egentlig for det der 1-1-mål. Hvad siger du til dem i pausen så? Ja, men at igen, at man ikke vi sådan generelt arbejder med, at vi skal ikke lade følelserne bestemme, at man kommer bagud og så videre, fordi der kan stadig være en masse ting, du gør rigtigt. Så det, de også fik ros for efter det, er, at de holder sig til konceptet og troen på det, vi render og laver mellem søndag og søndag eller mandag, at det nok skulle lykkes. Og heldigvis i dag gjorde de sig selv fortjent til en rigtig, rigtig fin præstation. Og ja, altså sådan er det, at vi kommer bagud, det har vi alle sammen prøvet, og det er nogle gange kommet bagud, fordi at man slet ikke har greb om kampene. I dag kommer vi bagud, selvom vi har et fornuftigt kampbillede, og så er det, at man skal ikke trykke på nogen panikknap. Så skal man holde sig til gameplan, og det gjorde de rigtig flot i dag. I virker stærk, Friis. I virker også meget afklaret i jeres måde at spille på. Det må være dejligt for dig at se som træner også. Ja, og specielt når man prøver at bygge en præstationsorienteret hverdag op, hvor at, vi ikke lader os forblinde af en stilling eller et sort-hvid billede her nu efter en sejr, eller kigge på antal point og sådan noget, men vi hele tiden kigger på, okay, hvad gjorde vi godt, hvad gjorde vi skidt, og så er det jo ikke 4 nye ting, eller 5 nye ting, hver gang vi spiller, det er de samme ting, vi evaluerer på en bred palet, og det tror vi på, at det er måden at arbejde på, så vi kan sætte så mange gode præstationer sammen som muligt, og så passer tavlen sig selv jo. Du sidder også og analyserer modstanderne, før I skal møde dem osv. Det gør de andre modstandere, sikkert også med Viborg. Hvad er det, der er så svært for de andre modstandere at regne ud ved jer? Jamen, jeg ved ikke, om det er svært at regne ud. Vi tror på det, vi gør, og så træner vi det, og så prøver vi at gøre det ekstremt godt, og nogle gange lykkes det, nogle gange lykkes det ikke. Vi har lige spillet en hel række kampe uafgjort, hvor den lå tippet til begge sider. Så det er ikke sådan, alt det er rosenrødt. Så vi igen, det, vi tror på, at de ting, vi render og træner på, det er dem, vi gerne vil se. Og så er det ikke 400 nye ting, fordi det tror jeg ikke. Det tror vi ikke på, at konceptet det er at gå ned i detaljen, fordi så kan man sige, gør man det rigtig, rigtig godt, så skal modstanderen også være rigtig, rigtig god for og have modsvar, men det er heller ikke sådan, at vi kun gør én ting. Vi er jo også, altså, vi har også øje for modstanderens opbygningsspil eller deres presspil og lave små justeringer, men det er ikke sådan noget nyt fra kamp til kamp. Hvor langt kan det række for Viborg i den her sæson? Ja, målsætten det er stadig top 10, og det ved jeg godt, at det er dem nede bag mål, de må nyde, at det er lige pt, men det er jo igen et øjebliksbillede. Det er jo en usandsynligt tæt Superliga, og der er absolut intet afgjort. Vi har øje på, at det er vores anden sæson i Superligaen, den er nogle gange sådan rent statistisk, er den faktisk ret svær. Så målsætten det er at etablere sig i Superligaen, det vil sige, så skal vi ende mellem de 10 første, og det har vi ikke ændret en tødel på, selvom at det selvfølgelig lige nu er en rar tabel at kigge på. Den anden sæson, den virker ikke så svær for jer lige nu. Nej, men du ved du hvad, du om nogen ved også, at i fodbold, der går det op og ned.
Og det er vi også bevidst om, men selvfølgelig det betyder ikke, at drengene ikke skal have lov til at nyde det. Altså, men det er også kun lige 24 timer, så går det løs igen. Så lykke med tak. Tak.